det vidunderlige med Guds ord er, at når vi så bygger på det fundament, så kan Gud gøre noget langt, langt større. Det er det, vi har hørt om i den formiddag. For ordet, der kom fra 1. Mosebog, den 48. kapitel, det er om den velsignelse, der går fra den første Adam til den anden Adam. Den velsignelse, der går fra den, som ikke kunne, vil tage det ansvar over til den, der siger, far, ikke min vilje, men din vilje ske. Det er dagen, hvor vores velsignelse ligger. Og Jesus, han underviser os om det i Lukas, den 6. kapitel. Vers 37 og 38. Og Annemette, hun har lige givet dig et overblik over vers 37. Og det, Jesus siger til os og underviser os om, det er at lade være med at planlægge fremtiden. Lad være med at dø dit liv. Lad Gud gøre det, fordi Gud gør noget langt større. Og Jesus, han så går videre i vers 38, og så siger han, giv, så skal det gives jer. Et godt presset, rystet, topfyldt mål skal man give jer i favn. For det mål, I måler med, skal I selv få tilbudt med. Jesus, han underviser os lige præcis om princippet i Guds rige, om at give, at leve i kærlighed, at hver en, som vil Gud mere end noget andet, at få et liv, som kan gå langt ud over alt det, vi kan forestille os, at vi er drevet af kærlighed og ikke af regler. Vi er drevet af, hvad vi investerer i hinanden. Og Jesus, han begynder jo undervisningen med at sige, at vi er nødt til at lære at give. En fantastisk undervisning, som Jesus stadig bringer frem. Fordi når vi som mennesker begynder at tale om at give, så begynder vi med det samme at tænke på at betale for noget. Hvis du slår ordet op, så kan du fange mange definitioner på ordet at give. Men den, som viser vil altid fremhæve, det er det med, at vi skal betale for noget. Fordi vi alle sammen ved prisen på alt, men vi ved værdien af intet. Vi kan fortælle hinanden om prisen på alt i vort liv, alt vi ønsker, alt vi drømmer om. Men der er ikke mange mennesker i verden, der kan tale om værdien af det. Fordi vi regner alt ud, der skal være et pris på noget, det skal koste noget. Fortæl mig, hvad det koster, så betaler jeg prisen, så får jeg. Hebræerbrevets forfatter i 13. kapitel, han skriver til os, at vi skal ikke lade vores liv bestemmes af penge. Hvorfor? Fordi det er en grundlæggende forkert indstilling til livet, når vi regner alt ud, og alt skal koste os noget, og alt har et pris på. Fordi når vi tænker på det, så medfører det en vis udgift, ulejlighed, straf at tage. Det er da klart. Når du tager ud af handlen, og du vil købe noget, så koster det noget, ikke? Jeg har i hvert fald ikke været i Netto, hvor de har bare givet mig ting. Det skal koste mig noget. Og når jeg står der, og jeg ser alle de varer, som er på tilbud, så vil jeg gerne have det hele. Men det får jeg ikke. Hvorfor? Fordi jeg har ikke penge nok. Så for mig at købe noget, for mig at betale prisen, det er måske grundlæggende, koster det mig noget. Det er en straf. Det, som verden siger til os, det er, vi vil gerne give dig alt, men her er prisen. Og den pris kan vi ikke betale. I Guds rige, så er prisen betalt. Det var det, Jesus gjorde på korset. At han betalte den pris, der blev forlangt. Han gav sig selv. Og Jesus, når han står i den situation,
i Lukas 6, hvor han begynder at undervise om det, så bruger han et ord at give, i stedet for at betale en pris. Vi er bedt om at give noget. Vi er bedt om at ordet bedt betyder at skænke noget, at give en gave. Ligesom vi giver et barn mad, eller vi hælder vand op til en, som er tørstig. At vi ikke regner noget for hvad det koster, men vi leder efter noget, som vi kan give til andre. At give, det er nødvendigt, at vi forstår, når Jesus han underviser os om at give, så er det frivilligt fra vores side. Han kræver ikke noget af os. Han vil bare have det hele. Han vil gerne, at vi giver os selv 100% til ham. Vi giver vores liv til ham, at det er alt sammen frivilligt baseret. Fordi når du giver noget, så skal du give noget til den andens fordel. Når vi giver til hinanden, når verden giver til os, så er det altid på deres præmisser. Hvad får det ud af det? Men når vi lærer at give i Guds rige, så giver vi til den andens fordel. Som Anne Mette var inde på, da vi blev gift, så det at tjene, det var det, der var fjernet fra mig. Fordi jeg var altid regnet for den, som ikke kunne tale, for den, som ikke kunne regnes med. Så ideen om, at jeg skulle undervise Guds ord, at jeg skulle stå i talerstolen, det var langt fra mig. Fordi det tilhørte andre i familien. Andre i familien havde fået velsignelse. Andre i familien havde fået kaldet. Og jeg kunne ikke bruges til noget. Hvor Anne Mette kom og giver til mig, hvad jeg havde brug for. Jeg gav til Anne Mette, hvad hun havde brug for. Vi gav til hinanden ud fra, hvad behovet var. Vi giver for at gøre noget muligt. Vi giver ikke, fordi noget koster noget, men vi gør noget. Vi giver noget, så at noget kan blive muligt for Gud. Og vi sørger for, at det, der kræver os, er til stede. Jesus han siger i Matteus 6:33, giv først, søg først, giv dig selv først til Guds rige. Sørg om, hvad han vil, find ud af, hvad Gud vil, og at det andet vil falde på plads. Jesus han taler til os om vers 38, om at noget vil blive målt. Og det er det andet, som vi som mennesker kæmper med. For det første, så har vi bare svært ved at tale om, hvad det koster, og tale om at give, og det andet er, hvad er målet? Hvordan bliver vi målt? Lever vi op til? Eller er vi bange for, at vi mangler noget? Anne Mette var inde på, det i hendes vidensbyrd, at når vi taler om et mål, så Jesus han bruger et ord, der betyder at definere noget. Det mål, som er brugt i Guds rige, det er definition på, hvad Gud har sat os til at gøre. Det er ikke vores definition, men det er Guds definition. Gud, hvad vil du? Og hvad siger Gud? Giv dig selv til mig, og jeg vil bruge dig, som jeg vil. Ikke min vilje, men din vilje, Gud. Det er det mål, som Gud bruger til at definere. Fordi problemet er, hvis vi begynder at definere, så begynder vi at lave grænser. Vi begynder at dele tingene op i områder og kategorier. Enkelte deler, og vi begynder at adskille tingene, hvor Gud ser vores liv som en helhed. Og vi begynder at prøve at forklare alt. Og når vi gør det, så mangler vi altid. Når vi begynder at regne ud, når vi begynder at beskrive, når vi begynder at definere, når vi begynder at lave grænser, så finder vi ud af, at det er os, der mangler. Vi mangler et eller andet. Vi kan ikke bryde igennem. Vi kan ikke virkelig opleve, hvad Gud vil. Og Gud vil, at vi forstår, at vi giver vores liv til ham. Og det er det eneste, vi skal gøre. Når vi giver vores liv til ham, så det er det mål, som han måler os med. Har jeg fået alt i dig? Er der noget tilbage? Holder du på noget? Eller har du givet mig alt? Har du virkelig forstået, at jeg er Israels Gud? Jeg er den Gud, som Israel definerer som at være altid en mere.
At virkelig at leve et liv, hvor man forstår, at ligegyldigt hvad jeg står overfor, så er Gud en mere. Så er Gud altid større, altid kraftigere, altid mægtigere, altid en mere. Men hvad skal jeg give? Gud, hvordan vil jeg? Jeg ved godt, at jeg skal give. Jeg ved godt, hvordan du vil måle mig. Jeg ved godt, at jeg kan godt leve op til det, du kræver fra mig. Men Gud, hvad vil du have, at jeg skulle give? Jesus, han underviser os om, at vi skal give et godt, presset, rystet, topfuldt mål. Og så skal man give jer i favnen. Det er interessant, de ord, som er brugt i det Nye Testamente, når Jesus underviser os. Og nogle gange så læser vi så hurtigt, at vi ikke tager fat i det enkelte ord, som Jesus bruger. Fordi når han bruger ordet favnen, så refererer han rent faktisk tilbage til Abraham. Fordi ordet favnen, det er det samme som Abrahams velsignelse. Det som Gud talte til Abraham, da Gud mødte Abraham. Og Gud siger til Abraham det samme som han sagde til Moses til Israel. Det samme som vi velsigner jer med hver eneste søndag. Jeg vil velsigne jer. Jeg vil bevare dig. Jeg vil være dig nådig, og jeg vil give dig fred. Jeg vil give dig fremgang. Se, Abraham, da han mødte Gud, så havde han alt, verden kunne tilbyde. Han havde rigdom, han havde succes, han havde alt det, som ville definere målet ud fra verdens definition. Men han manglede, fordi han havde ingen fremtid, og han havde ingen muligheder. Og Gud møder ham, og Gud siger til ham, Abraham, jeg vil give dig efterkommer, og du vil få alt det land, du ser rundt omkring dig. Jeg vil give dig en fremtid, og jeg vil give dig muligheder. Fordi det er det, vi trænger til. Men hvordan vil vores fremtid se ud? Hvordan vil vores muligheder se ud? Jesus, han underviser os om et godt mål. Han tager fat i vort liv af, hvad vi skal gøre. Hvad vi skal arbejde med i vort eget liv. Hvad er det, vi skal give? Vi skal give noget, som gør en fordel. En gør noget, som andre kan bruge. Et positivt indtryk. Noget, som er i overensstemmelse med Guds ord. At jeg lever mit liv efter, hvad Gud har sagt. At Guds ord får lov til at bestemme i mit liv. At det er det bedste, jeg kan. Det er stålet på Herren. Det er et godt mål. Så behøver jeg ikke tænke på andre mål, men et godt mål. Det mål, som er fantastisk og vidunderligt, er det mål, der er Guds ord. Gud forlanger ikke mere af os. Han forventer ikke mere af os. Han beder os om at søge først Guds rige og hans retfærdighed. At finde ud af, hvad hans ord siger om alt. Det næste, Jesus siger til os, er, at vi skal give et presset mål. At vi skal arbejde med det. At vi får noget fra ham, som er ligesom et presset mål. Det er rent faktisk et ord, som betyder livet. Det er nødvendigt i vores liv. Det vil sige, at der kommer et stykke arbejde, hvis du vil give Guds rige. Man kan ikke sidde på sidelinjen. Man kan ikke sidde som iagttager. Man er nødt til at komme ind i kampen. Man er nødt til at arbejde for det. Fordi det sker ikke af sig selv, men det sker, når vi tager et skridt i tro. Når vi går ud i, hvad Gud har kaldet os i. Nej, jeg kan ikke forstå det. Nej, jeg kan ikke altid se fremtiden. Nogle gange ser det mørkt ud. Nogle gange ser det meget forvirrende ud. Men når jeg tager et skridt i tro, så finder jeg ud af, at der møder jeg Jesus, som kalder mig ind til den fremtid og de muligheder, han har for mig og dig. Et presset mål, det betyder et mål, eller noget, som vi griber fat i, og vi ikke giver slip. Det er en ting at læse Guds ord, det er en ting at tro på det, men det er noget andet at tage fat i det, og sige, nu skal det have ret til at bestemme i mit liv. Mange tror på Gud. Mange tror også på Jesus. Mange synes, at Bibelen er en fantastisk bog, men er det virkelig Bibelen, der får lov til at bestemme? Men tager fat i det. I 1. Mosebog, den 15. kapitel, så læser vi om,
hvor Gud kommer til Abraham og laver en pagt med Abraham. Og der står, at lige før Gud kommer, så Abraham, han oplever jo, at rovfuglen kommer og vil stjæle alt væk. Og han er nødt til at jage dem væk. Han er nødt til at tage fat i Guds løfter. Han er nødt til at sige, jeg vil ikke give slip, og der får ikke noget lov til at komme ind og tage, hvad Gud har lovet mig fra mig. Og han jo fuglene væk. Vi er nødt til at bevæge os i en bestemt retning. Gud, jeg ved, hvor du har kaldet mig, og det er den vej, jeg går. Det er den vej, jeg vil. Det er det, som jeg vil gøre i mit liv. Jeg tager fat i det. Jeg tror på det, jeg stoler på det, men jeg vil også arbejde for det. Jeg vil gå efter, hvad du har kaldet mig til. Det næste, som Jesus siger til os, det er et rystet mod. Og der tager han fat i noget, som vi alle sammen kæmper med. Fordi et rystet mål, det betyder vores meninger og indstillinger og holdninger. Fordi vi kan alt sammen sige, okay Gud, jeg tror på dig. Jeg vil også læse dit ord, og jeg vil også give mit liv til at leve efter dit ord. Men faren i det er, at så kan det meget hurtigt, rigtig hurtigt, blive til regler og traditioner. At vi gør det, fordi vi har altid gjort det. Vi gør det, fordi sådan har det altid været. Men det var ikke meningen med Guds ord, fordi Jesus siger, at Guds ord er vort liv. Det er levende. Det er død. Det er en levende Guds ord. Så Jesus han siger, jamen de skal også være en rystet mål. De skal være med vores meninger og indstillinger og holdninger. Vi tager det, der står i grundteksten rent faktisk, at vi er nødt til at tage os selv og ryste os. Så vi vågner op. Så vi tager en ny retning. Det er et voldsomt hurtigt, at vi gør det. At vi handler på det. Jeg har hørt det sagt mange gange på talerstolen, og det var også en af Fredes favoritter igennem tiden. Det var, at hvis vi stod over for et eller andet, så ville han sige altid, den første tanke, du får, det er en helligånd. Og den anden tanke, du får, det er din fjende. Og igennem ordene, så har jeg fundet ud af, hvor rigtigt det er. Fordi når jeg står over for et eller andet, hvor Gud, han beder mig om noget. Han beder mig om at give en gave til et missionsprojekt, for eksempel. Og så er det første tanke, jeg får, det er et eller andet beløb. Og det næste tanke, jeg får, hvad er det? Det er en tiende del, det beløb. Fordi det næste stemme, det er den stemme, der siger, du har ikke råd til det. Har du kigget på din bankkonto? Har du, ved du, hvor mange regninger du har liggende? Ved du, hvem du har? Du har ikke engang snakket med det. Fordi sådan er det. Vil vi stå på Guds ord? Vil vi tro på det? Vil vi gøre det til en del af vort liv? Men vil vi også tillade det at blive levende i vort liv? Så skal det have fat i mine meninger og mine indstillinger og mine holdninger. Jeg er nødt til at tage fat i det. Jeg er nødt til at hoppe ud i det, vi kalder det dybe vand. Der hvor vi ikke kan nå bunden. Der hvor vi er nødt til at stå fast på Gud og opleve hans trofasthed. Men faktisk det er det eneste gang i Guds ord, hvor han siger, prøv mig. Det har med økonomi at gøre, tror det eller ej. Men det er der, hvor Gud siger, sæt mig på prøve. Se hvem jeg er. Vil du lytte til den første stemme, eller vil du lytte til den anden? Vil du have et liv, som giver det, der er nødvendigt, eller vil du have et liv, der giver og giver i overflåden? Fordi Jesus han sagde ikke noget om, at jeg er kommet for at give jer lidt og holde resten for mig selv. Men han sagde, at jeg er kommet for at give dig liv og liv i overflåden. Og det er den samme gave, som han ved, at vi giver videre. At vi siger til hinanden, at vi siger til menigheden, at vi siger til det land og den kultur, vi lever i. Vi giver jer alt, vi har, og vi giver jer i overflåden. Fordi hvad Jesus har gjort for os, vil han også gøre for dig. Hvad Jesus har gjort for os alle sammen, kan du også opleve i dit eget liv. I dit eget liv. Og det er det, et topfuldt mål er. Det er Guds overflåde. At vi giver i overflåde. Fordi når vi gør det, så skaber vi plads i vores liv. At hvis jeg elsker
Annemette og giver hende bare lidt af min kærlighed, så hindrer jeg min egen kærlighed at vokse. Men når jeg hæmmer al min kærlighed ud, når jeg giver alt jeg har, så skaber jeg plads i mig selv, at jeg kan opleve mere kærlighed. Og det er den, vi skal have fat i vores eget liv, der hvor vi forstår, at når jeg giver alt jeg har til Gud, så skaber jeg plads for, at jeg kan opleve alt han har for mig. Han kan ikke give mig mere, hvis det er allerede fyldt op. Jeg er nødt til at give det ud, så han kan give mig. Ja, når jeg giver kærligheden til Anne Mette, så oplever jeg, at der er mere plads for ny kærlighed. Jeg har da sagt det så mange gange, og jeg ved godt, at folk ikke tror på mig, men det er også okay. Men jeg er mere forelsket i hende i dag, end jeg var for 30 år siden. Og jeg kan ikke vente på at vågne op i morgen tidlig og finde ud af, hvad har Gud gjort i Anne Mettes liv i dag, fordi han har lovet os, at hans nåde er nyt hver eneste dag. Er det ikke rigtigt? Amen. Så det vil sige, at den kvinde, som Gud har kaldt Anne Mette til i morgen, er ikke den samme kvinde, hun er i dag. Og det er det, jeg er begejstret for at lære at kende. Det er det, jeg er begejstret for at følge med i. Det er det, jeg er begejstret for at opleve Gud sammen med. Men jeg kan ikke gøre det, hvis jeg holder fast i dag. Jeg kan ikke gøre det, hvis jeg holder fast i det, jeg har nu. Jeg er nødt til at give alt, jeg har, så jeg kan skabe plads for Gud at gøre noget nyt i mig. Et topfyldt mål, det er, når vi giver mere, end der er brug for. Vi vil alle sammen gerne vide, hvad prisen er. Men der er ingen af os, der står i Netto og siger, ved du hvad, jeg vil godt det bananer. Det koster 20, men jeg vil gerne give 40. Ved du hvad, der er bare noget i os som mennesker, der bare, det kan vi bare ikke være med til. Nej, og det skal I heller ikke, bare så I ved. Men når vi taler om Guds rig og hinanden, det er rent faktisk det, vi udbyder os om. Gud han lover os, at vi, hvis vi giver langt ud over alt vi kan, så at hans velsignelse tilbage, det vil ikke bare være en god velsignelse, men det vil være Abrahams velsignelse. Det er det, Jesus siger. Spørgsmålet i vores liv, det er, vil jeg have den velsignelse, som jeg selv kan skabe, eller vil jeg opleve Abrahams velsignelse? Jeg vil gerne opleve Abrahams velsignelse. Jeg vil gerne opleve at stå foran min Gud, og han siger, Joe, jeg har en fremtid. Joe, jeg har mulighed for dig. Jeg beder dig bare om at give dig selv 100%. Amen. Giv dig selv 100%. Giv alt, du har. Og så se, hvad jeg vil gøre i dig. For himlen, jeg priser dig.